cyklet i skoven. Her kommer Elsebeth. Det er så dejligt at gå i skoven. Nå, Gurli er nok kommet. Hej Elsebeth, har set du Margrethe? Nej, jeg tror ikke hun er kommet endnu. Nå, jeg går og finder noget ved at brænde. Super, så lægger jeg det her frem. Undskyld, jeg kommer for sent. Jeg skulle lige finde fiskenettet. Nå, men det var da godt at huske det, fordi vi har planer om at fiske nu. Så er der mere brænde. Tager du ikke ud og fisker, så kommer vi, når vi har gjort det her frem. Ja, det kan jeg godt. Er det dig, der tager kurven med? Ja. Det er lækkert. Jeg tænkte, det var lige, du skulle trænge til noget, hvis du bare havde det. Ja, det var altså en god idé. Hvad har du fanget? En makrel og dåse. Lige til maden. Det var lækkert. Hvor blev du af? Jeg så noget, der lignede persille, men det var det ikke. Nå, okay. Lad os spise. Eller var det? Jeg tager en makrel. Eller var det persille? Ikke helt sikker. Der var ikke noget persille, og jeg er 100% sikker. Skal vi ikke sammen grænkål, og jeg er alligevel med? Nej, jeg vil altså hellere spille fodbold. Okay! Jeg har bare det lige heroppe. Så pakker jeg bare sammen imens. Skal vi ikke lade hovedet sidde? Jo, det kan jeg godt, men jeg er altså ikke god til at ramme. Men så kan de bare kaste. Pia, jeg kan ikke godt stoppe nu. Det er mega kedeligt. Jeg har allerede pakket sammen. Kan vi ikke sammen grænkåler nu? Ej, grænkåler, det er altså alt for kedeligt. Vi vil hellere klatre i træer. Nu. Hvad siger Gurli? Jamen, hun vil også klatre i træer. Nå. Flertallet bestemmer vel. Velkommen. Kast dig til træet. Hej! Haha, du tager. Jeg vil klatre fast. Ja! Ja, jeg er med, så jeg klatrer i træer. Pia, jeg skal så virkelig tisse. Jeg kommer tilbage lige om lidt. Nu. Jeg går også lige ned her med min cykel, fordi jeg skal altså hjem nu. Jeg har mega mange lektier for. Okay. Jeg skal også til hjem af, fordi jeg får mega mange lektier for min lærer. Ej, det var sådan en hyggelig dag i skoven i dag. Ja, det må vi helt klart gøre igen, for der er så meget, man kan lave i en sjov skov. Gamby. Hvad? Er det ikke en god idé at huske din madkurv? Jo. Bare lige starte forfra så. Okay. Du skal se på den der ting. Er du godt? Ja. Tag den op og vi klipper bare. Sæt det nu bare. Velkommen til vores skovsnegleceremoni. Det er Sorteper, og det er Bruno, og der er en lille bitte unge lige der. Jeg kan så sige det alle sammen. Nu. Mine damer og herrer, er I klar til at se længdespring? Det tror jeg nok, I er. Action! Gammelby, du skal ligesom komme! Du skal have skubbet hende, Gammelby. Kan vi ikke lige prøve det igen, så vi laver sådan 2 af dem, fordi så ser det lidt bedre ud, hvis der er 2 af det samme. Hello, I'm Robin Hood. Høje, hvad? Cut! Jeg vil mig ikke bare rykke. Hello, I'm Robin Hood. Okay, Trina. Robin Hood. Gå ned nu. Sådan en lang pink nu. Stop den. Der er ikke ved at strømme på kameraet. Så sluk det. Vi er på rigtig skovtur.
Kan du se os? Kan du se os? Med magneter. Så starter lige forfra. Nej, fordi det skal alligevel herover. Jeg vender lige med slørbånd, kamera. Har du Og filmet ind? smør. Ikke særlig meget, men jeg kan ikke zoome mere på computeren. Og lidt Nej, man kan ikke. Ja, men den kan ikke zoome mere ind. Ja, der er jo mega mange skovsnegler her. Ja. Der er vi lige sat. Vi tager med. Jeg skal her. Pause. Jeg har bare noget mere. Nu. Jeg finder noget mere brænde Elsebeth. Sker ikke noget. Vi havde også planer om at gå ned og fiske nu. Nej, jeg stop. Du skal lige se det. Kan jeg lige pausen. Jamen, er det mig, der skal starte med at sige noget? Det er fjerde, du er. Du sætter på pause hele tiden.